Hej. Jeg vil fortælle lidt om sådan en generel konfliktforståelse. Hvad er en konflikt egentlig? Og en konflikt er en uoverensstemmelse mellem to eller flere mennesker, der skaber spændinger i den enkelte og imellem mennesker. I denne her definition på en konflikt er der to spor. Der er to nøgleord i definitionen. Det ene, det er uoverensstemmelsen. Det er det, der handler om sagen. Det er det sådan helt materielle. Det kan være, hvor høj hækken skal være, hvor stor en lønforhøjelse man skal have. Det er sådan det, man kan tage og føle på. Det andet, det er spændingerne. Det er der, hvor der sker noget i relationen. Det er der, hvor vi mærker noget. Det er der, hvor vi bliver frustrerede. Vi bliver kede af det. Vrede. Der kan være mange følelser forbundet med det. Denne her frustration eller vrede, eller hvad det nu er, de spændinger, der opstår, de gør noget ved relationen. De kan fx betyde, at der opstår en mistillid. Så når vi arbejder med konflikter, er det vigtigt at være opmærksom på begge spor. Vi løser ikke konflikten, hvis vi kun arbejder på det ene spor. Så vil den opstå igen efter relativt kort tid. Så sagen, der skal vi altså vende uenigheden til at blive til enighed. Og det kan vi gøre med at forhandle med hinanden. Spændingerne derimod, det der er sket i relationen, det kan vi ikke forhandle om. Der er vi nødt til at skabe en dialog og blive lidt klogere på hinanden. Og når vi arbejder på begge spor, så får vi håndteret hele konflikten. Og det er egentlig det, der er pointen, når vi arbejder med konflikthåndtering. Det er at tage vare på både sagen og på relationen.